Vi vil i den her video vise, hvordan man kan redigere i sine menupunkter, således at de får et andet navn, en anden placering eller bliver slettet helt. Vi går op under opbygning, menuer, vis menuer. Her får vi listet vores menuer. Havde vi oprettet vores egne menuer på det tidspunkt, ville de også blive vist her, men det har vi ikke endnu. Vi har kun benyttet os af standardmenuen Primary Links til at oprette vores menupunkter under. Så den går vi ind i. Her kan vi se vores menupunkter. Vi vil gerne ændre på navnet af det her menupunkt, så vi vælger redigere. Vi ændrer på navnet og vælger gem. Og vi kan nu se, at navnet på menupunktet er blevet ændret. Nu vil vi gerne ændre på placeringen af de to menupunkter. Så vi går ind under levering og fragt, vælger redigere og går ned under vægt. Det er således, at det menupunkt, der får tildelt den laveste vægt, bliver placeret først, det vil sige længst mod venstre. Vi giver det her menupunkt vægt 1 og vælger gem. Så går vi ind under det andet menupunkt, kontakter, så vælger redigere. Og her vælger vi vægt 0 og vælger gem. Vi kan nu se, at kontakters er blevet placeret først, det fik tildelt vægt 0, og levering af fragt er blevet placeret umiddelbart efter, og det blev tildelt vægt 1. Nu vil vi gerne helt slette det her menupunkt, der hedder levering af fragt, så vi vælger simpelthen slet ud fra punktet, og bliver nu bedt om at bekræfte i, at vi gerne vil slette menupunktet. Vi skal i den forbindelse være opmærksom på, at vores brugere, når vi har slettet menupunktet, ikke længere vil kunne tilgå den her side. Vi vælger bekræft. Og kan nu se, at menupunktet forsvinder. Vores bruger kan nu ikke længere tilgå siden. Hvis vi selv vil have fat i siden igen, gør vi det ved at gå ind under indhold, indhold, vis. Og her får vi listet vores sider. Vi ser, at vores side levering ligger her, og vælger redigere. Her har vi vores side igen. Nu kan vi oprette et menupunkt for siden igen. Gør vi sådan her. Og vi tildeler den vægt 1, så den igen får sin placering til højre for kontakters menupunktet. Vi vælger gem. Og kan nu se, at vi har fået vores menupunkt tilbage, så nu kan vores brugere igen tilgå siden fra vores site.